Danmark er i undtagelsestilstand. Den krigstrussel, der har ligget og luret under overfladen i flere måneder, er kulmineret. Krigen er nu officielt brudt ud. Og da Danmark er i overhængende fare for at blive bombet, har landets militær hele dagen i går og morgenen i dag haft travlt med at evakuere landets indbyggere, der via militærets transportvogne og færger blev bragt i sikkerhed i vores neutrale naboland Sverige på den anden side af farvandet. Og i en blot 15 minutter gammel pressemeddelelse fra Forsvarsministeriet bekendtgøres det, at der nu er et minimalt antal indbyggere tilbage i landet. Disse resterende borgere opfordres kraftigt til at søge mod det nærmeste evakueringscenter omgående, og regeringen har, anført af Dansk Folkeparti, befalet, at man skal medbringe legitimation, da kun landets statsborgere vil blive bragt i sikkerhed. De sidste transportkøretøjer og fartøjer forlader landet om en time. Hey, du der! Undskyld, ved du, hvor evakueringscenteret ligger? Hvad laver du her? Alle er væk, men hvad er det, der foregår? Jeg ved det ikke. Ja, jeg kender vejen. Vi skal den her vej. Okay, så vi skal skynde os, vi er om 5 minutter. Bjørn, du er forresten. Ja, jeg hedder Jan, og jeg er fra Rungsted. Rungsted? Ja. Er du ikke studerende? Jo, med min familie. Vi har en villa i Rungsted, som vi unge kan bruge til at studere i. Jamen, hvor kommer du så fra? Jeg kommer fra nærmere. Jeg har en lille lejlighed heroppe ved siden af. Det er lidt svært at arbejde og skole, studere og økonomi samtidig. Så du bor til leje? Ja, det er jo ikke alle, der er lige så heldige, vel? Forresten, har du ID på dig? Ja, selvfølgelig. Har du det ikke? Nej, der er ikke. Hvordan har du tænkt at komme ind? Jeg plejer bare altid at stå på listen i hverdagen, så jeg har brug for det. Men jeg har tænkt mig at finde en løsning her på vejen. Hey, prøv at se. En cykel. Hey, kom nu. Hvad laver du? Skal du nå det? Jeg har jo de knæ. Jeg kan det ikke. Ja, jeg faldt ikke op. Det må du virkelig undskylde. Jeg kan simpelthen ikke... Det var i går til fest. Jeg kan simpelthen ikke løbe. Det gik helt galt. Hvad er det, der ligger bag dig der på jorden? Det er din pung. Ja, det er godt, du ser det. Kaster du den ikke lige? Sorry, buddy. Jeg håber, du klarer dig, men som sagt, ikke alle er født lige heldigt. Hvad mener du? Har du gang i? Hvad er du? Jeg har stolet på dig! Hey, hvad? Hey! Jeg skal med! Du må se noget i det. Hedder du Bjørn Due? Ja, det er mig. Værsgo, officer. Prøv. Du kan gå ind. Jeg bliver efterladt herovre, mand. Du kan ikke gå hen. Prøv. Du har taget mit linje. Kom her. Jeg er meget sådan statsløs fattigrøv uden ikke. Han har taget mit linje. Samt ud i skoven. Prøv det fra dig. Nævnt det med fæven. Der må være flere fæven.